ikke, fordi den er faktisk flækket her i. Det finder jeg ud af, hvad jeg gør. Ej, jeg tror, jeg vil give dem ikke væk, når de er flækket i ryggen her. 14 og 15. 16, den ser også lidt mast ud i her. Så det vil jeg da godt have en ny en af. 17 og 18. 19 og 20. 21, 22, så er der nummer 23 mangler, og så har vi simpelthen sådan et sommernummer, 96 sider. Nummer 29, dem vil jeg godt have nogle flere æsker, 96 sider. Nummer 29, det vil jeg godt have, så nogle flere af dem. Nej, så er der sådan nogle særnummer, hvor for eksempel Anders Sandblad nummer 1000 og 2000 og 3000, dem skal jeg så også købe. Fedtmule fylder 70 år. Det kan vi da godt. Så lad os skrive den på 21 også. Der står en stjerne, fylder 70. Når der er sådan nogle numre der, når Anders Sander fedt, nogle af de andre fylder fødselsdag i Danmark, køber vi også lige dem. Altså når der Rip Rap og Rup fylder, nej, de der tre små grise fylder 60 år og sådan. Jubilæumsnummer. Yes, 1-29 skulle så være 1-26. Men alt det må rette jeg senere. Så er det 39 til 52. Den er der så ikke. 30, 31. 32. 33. 34 er helt mast her, så det vil jeg godt have en ny en af 34. Så er der 35 her. Så mangler 36. Og nummer 40 her. Den har fået noget vand. Den har fået lidt vandskjold, men det var godt. Jeg kan godt give sådan en væk. Men jeg vil da godt have en ny selv, så skriver jeg lige nummer 40 her. 41 her. Den er sådan set fin nok, men den er sådan lidt bukket i hjørnet. Det er sådan nogle små ting, så det skal jo ikke være perfekt. Men lad os bare skrive 41 på. Mangler 43. 44. 45 og 46 har 47 her. 48, der er dobbeltnummer, står der her. Der er tillæg, der har vi ikke nummer 48. Men det er så ikke sikkert, han har det. Nej, han tager ekstra for de der dobbeltnummer. Nej, det er så nummer 49. Nej, det skal jeg så hernede, 49. Yes, jeg ved ikke, 48 mangler. Nu ved jeg ikke, nu er det fordi, jeg er ved at blive træt. 48 mangler. 49 har et dobbeltnummer, som den mangler. Jeg tror ikke, du kan købe det nummer, man skulle købe for 30 kr. At sælge.
han sælger den en af noget andet. Og han sælger de her dobbeltlommer med for 30 kroner stykke. 50 og 51, og så mangler 52. Yes, lad os bare gå ind og få det på min e-mail, sådan at der sker noget andet, end jeg bare sidder her. Nu skal jeg nok ind igen her. Og lave 2003. Yes, lad os få dem på hylden år 2003, og lad os lige få, jeg tror faktisk, at strømmen dør der på 70 minutter. Men så kan jeg lige få en pause og begynde at opløse det her. Nej, nu skal jeg lige regne, jeg har 60 minutter og 4 dele, og 5 plus 5, det er 75 minutter. Så går vi til at tage en pause nu. Ja, vi skal lige fortsætte, fordi der er næsten 100% frem på. Vi kan lige fortsætte. 2002. Jeg kan måske lige få lov til at gøre det færdigt her. Så lad os se, hvad han har af 2002. Yes, jeg vil lige have den her af igen her. Og 2002 skål. Klokken er så halv tre, og ikke meningen, at jeg skulle lave det her. Men så er det også snart mørkt, så kan jeg se den der sci-fi-serie. Dem ser man bedre, når der er sådan helt mørkt. De der rum-serier. 2002. Dem har han sådan lidt mange af, så nummer 1, ja, nummer 2, ja, nummer 3, ja, 4, nej, 6, nej, 7, nej, 8, nej, 9, nej, 10, nej, nummer 11, ja, nummer 12, ja, og 23, ja, 24, nej, 25, ja, 26, ja, den har en 2 af. 27, ja. Og 28, ja. 30. Enogtredive. Ja, 32 har han. 33 har han ikke, 36 har han, 37 har han ikke, 38 har han så 2 af, 39, 39 har han 39, ja, og 42 har han også, 43 har han også, 44, nej,
45 har han. 46, nej. 48 har han. Og 52 har han også. Så der var en del der, det simpelthen havde nogle af dem, jeg kalder defekt nummer 5. Og 2002 har han, ja. Og lige lave en sæde. Og 14 har han. Det var den, jeg har, men jeg vil godt have en ny en defekt. 16 har han også. Og 21 har han også. 34 har han. Og 40 har han ikke. 41 har han heller ikke. Og 49 har han heller ikke. Så er det der med 100 sider nummer 13. Det har han ikke. Og så er der 96 sider nummer 29. Den har han, så den tager vi lige med os. Så skal jeg lige skrive det ind. Det var første ind på min hoved. Min første note, så må jeg skrive det andet ind, der de andre numre, der er nummer 1. 2, 3, 11, 12, 23, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 36, 38, 39, 42, 43, 45, 48, 62. Det var den liste, jeg skulle lige have skrevet de andre ind, der nummer 5. Skal efter nummer 3. Nummer 14 efter 12. 16. Og 21 efter 16. 34 efter 32 og 29, der er det der store nummer med 96 sider i. Det var jeg selvfølgelig ekstra, det er derfor min vægt er jo så ikke helt præcis. Det tror jeg ikke, han har prøvet før. Der er nogen, der gør sådan her, og det der, regner du ud i programmet der. Og vil du tælle, hvor mange der er her? Og super 20, det er 86 gram styk. Det er 27 gange 86 gram. Ja, det er faktisk 2,3 kilo, 2322. Lægge sammen med de der 11.000 plus 11.610 gram. Ja, det er 13.932 gram.
Altså 14 kilo. Og plus de der 7.020 gram. Så var på 21 kilo. Så